guder nu, at det vil få konsekvenser, at 23 russiske diplomater i går blev smidt ud af Storbritannien, og dermed optrappes den internationale krise i kølvandet på sidste uges giftattentat på en russisk tidligere spion i England. God aften. De internationale spændinger de vokser altså efter, at Storbritannien i går bebudede en stribe sanktioner mod Rusland. Det står endnu ikke helt klart, hvordan det russiske modsvar det vil se ud. Det russiske udenrigsministerium nøjes i dag med at bebude, at det kommer om kort tid. Ja, sådan lød det altså i dag fra en talskvinde, og samtidig kritiserer Ruslands udenrigsminister Storbritannien for ikke at ville fremlægge beviser for, at det er Rusland, der er ansvarlig for attentatforsøget på den russiske dobbeltagent og hans datter. Мы, как это мы уже сделали несколько дней назад, попросили предоставить доказательства. Нам ответили, что доказательства не нужны. Men den kritik giver den britiske udenrigsminister ikke meget for. Han siger, at den russisk udviklede nervegas, der ifølge briterne blev brugt ved angrebet på den tidligere spion, at den er bevis for, at russerne er villige til at udføre den her slags angreb, både i Storbritannien og i andre lande. So, there's a global disgust at what has happened, and that's very important. And we will continue to make the case to our friends and allies that we, that as a Committee of Nations, we need to stand up to Russia. Ja, den opfordring har tre af Storbritanniens nærmeste allierede allerede taget til sig. Tyskland, Frankrig og USA har sammen med briterne udsendt en erklæring, hvor i de også peger på Rusland som ansvarlig for attentatforsøget. Certainly looks like the Russians were behind it. Something that should never ever happen, and we're taking it very seriously. Mathilde Kimmer, presset fra Vesten oven på det her attentatforsøg, det vokser jo sådan nærmest dag for dag. Men Rusland synes ikke ligefrem at have travlt med at svare igen sådan med egentlige modreaktioner. Hvorfor ikke? Jeg tror, man her fra Moskvas side overvejer ret nøje, i hvilket omfang man skal reagere. Fordi mens man nok tænkte, at de første reaktioner fra Theresa May fornemmede sådan ret svage, og i hvert fald uden den helt store skræmmeeffekt, så er der nu en klar fornemmelse af, at de her reaktioner og sanktioner, de kan vokse også ud over Storbritanniens grænser. Putin har i dag drøftet sagen i sit eget sikkerhedsråd, og man er jo også godt klar over, at russiske modsanktioner kan udløse endnu flere modsanktioner, om man vil. Og det er man næppe interesseret i her tre dage før et præsidentvalg. Ja, og hele den her konfrontation, den folder sig altså ud samtidig med, at valgkampen op til det russiske præsidentvalg på søndag er gået ind i sin afgørende fase. Og det vil altså være en decideret sensation, hvis ikke Vladimir Putin han vinder valget og dermed embedet for fjerde gang. Men han har faktisk modstandere. Og en af dem, hun hedder Ksenia Sobchak, og Mathilde Kimmer har fulgt hende i dag i hendes valgkamp. Ksenia Sobchaks kampagnehovedkvarter og slutspurten til et valgnederlag. Of course, we all understand that Putin will win. Natalia Krasniewicz er kommet hertil fra St. Petersborg for at følge valgkampens sidste dage i hovedstaden. If Putin will collect more than 60%, he will feel that he can do anything. Mens den meget kendte oppositionspolitiker Navalny er forhindret i at stille op og beder folk om at boykotte valget, så er Sobchak blevet den bløde oppositionsvalg. You for support Navalny if you take part in his his campaign, you should be ready for search, for arrests, for all kinds of, you know, pressure. Og kandidaten selv går absolut ikke fri for massivt pres. Her til aften har Sobchak indkaldt støtter og kampagnefolk til det sidste store vælgermøde. И мы решили делать совместную партию. Это будет партия перемен. Дорогие друзья, вы с нами, вы поддержите нас. Dem, der er med til Sobchaks vælgermøde her i aften, det er jo den liberale del af Rusland. Dem, som støtter et langt bedre forhold til Vesten og er imod Putins politik. Mens Ksenia og hendes nye partifælle svarer på spørgsmål, tager Natalia på en kampagneopgave foran Ruslands Hvide Hus.
Selvom Sobchak og de liberale kræfter i Rusland står til mindre end 1% af stemmerne på søndag, så fortsætter de kampen, også efter valget. Mathilde, der er jo ikke nogen, der for alvor tror, at andre end Vladimir Putin, han vinder valget på søndag. Ikke engang modkandidaterne selv, som vi så det her i det indslag, de tror heller ikke på det. Men de vil jo så gerne sætte en dagsorden. Lykkes det så i det mindste for dem? Ja, for en opposition, der ellers ikke får taletid i det russiske medielandskab, i hvert fald hvis vi taler om de statsstyrede tv-medier, så synes jeg, det på mange måder er lykkedes, lige præcis hende vi ser i dag, altså Ksenia Sobchak, at sætte nogle helt andre ting til debat, at lufte tanker og idéer, som overhovedet ikke ville få plads ellers. Hun er meget ivrig og ihærdig i sin kritik af Putin, og så er hun meget direkte i sin retorik, hvor hun siger, at annekteringen af Krim var ulovlig, at hendes mål for Rusland er at blive et land, der efterlever internationale konventioner og regler. Og på den måde så ser man med hende en ret klar skillelinje mellem den her vestligvendte liberale opposition og så det konservative Putin-styre, som har